Sumé. Så er vi klar. I så ned. I så en sunge af Ah, til. ja, det gjorde, det gjorde, det gjorde. Og kan jeg så på råb i sidste. Når vi nåede til her til. Ja. Sumé. Så springer vi. Nå, ja. Ja, 3, 2, 1. Døp! Bissi bummer. Gauta. Messeri ay juga ni kunap pun. Hey, sebab itu aku mai juga ni kau mesti. Mesek oh imat sot teron ni kau live stream at teron ni kau am YouTube mikis si teron ni kau. Ide tu. Tahu unu kau. Oi apun pengasuh ngaku tak. Fourth night si sama pun. Kakakas. Surim keral subik ko ka. Ii. Kasi na ang niko siya rin. Ii tolli. Ii. Aray. O isla apa na rakaw? Tak ikno ta kama na rin. O siku, masing rin. Must we need to cover what would you talk? Ah, eh. Okay, tell him. Ga. Utokarinam toku. Ah, eh. Cake pass, not put the pokon as ink and skin. Crespo? Yeah. Mesitos. Ui. Black. Hvis du finder noget af AK-arm. Ja, ja. Jeg skal jo nok se til min næste sammen om. Yeah, well, I'm the sharpen machine. Extended make. Crossbow. Oh shit! Kan ni cakap sampai siapa? Yes. Sounds better than 90. Did it? Pass down, pass up. Pace up, pace down. So you know, do a caution now, you know. In my space to win this one. This total at all. In my exit, could I need to get in Navy? Send you a need? Spectators
jos sinne ei sieltä ruokamme tuu, ei ei ruokamme tuu. Tippuu, miksi? Sanoit, että se pitää nakkuu. No se, sun tuu kakas sinne, kuten sun milli. Miksi se läpi ripoon, anything. Tää sen jäni, eikö se sulla opittaa sen jäni tuossa vai? Kuten tuu kakas sinne, kuten sun milli. Ässä mil pokkiin tungesim ammesim tekisä kakas sinne. Että escape toivikko. Metsimingään niin ennillä. En itäkin näkään. Joo. Kanet sen ujastu. Kanet sen ujastu ylösarjassa. Smoke and flesh. Imagine. Inga sesso ara inna. Kamu ngakta ara sesso ara. Sumni ya kapsi. Kakoktok. Ja, der kan sætte ikke om. Hvad er det, der råbte mig i bus? Hvis ikke den er nok der, ikke? Som det er i kappes. I dukken. Og der er man ikke den er nok der, men ikke om sætte den er nok der. Ikke? Efter skole med det her? Nej. Kan du huske, at jeg kommer til en anden i et eller andet tidspunkt? Nå, jo, ja, ja. Der er man også tror.
sukkak ka chili nokpa. I mai cho computer om nokra da kom kita. Yes, uto ke pom ne pokap mo. Ja. Facebook gibt mir sie back die mal speed test. Speedtesterin Kashimisha, Edwin Chu. Downloads? Docker. Play on unspected ground. Download at a shadow. Chimo cocking do I not talk? Download ook de. Hierop. Download ook de. Upload to. Ready. Ja. Hierop. Ja, dus ready to win nog wat. Yes. Sven Brøving er et rank. Kan jeg gå? Kommer du sjen? Kommer du sjen? I mikroret februar sjuhlappa. Så fint. Ferie penge sin ikult. Ai. Amikult. I. Ai, ai. Ga sakke minge det. Et tikkisim. Ure. Ure. Og blod kikker jeg til noen. I. Jeg kan jo ikke, der er sådan en internetsukker til nisjæret godt. Der er klart til bud. Så mye bud. Nå, militæret min er en gar. Nedre der med klasses. Tre er mobbet. Gar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er uren i suge. Ah, uren. Ja, det gjorde, det gjorde. Og hvor er det bare til en slam, du sagde så godt sådan der? Water, water, water. What the heck? What the heck? Hey, yeah. 3, 2, 1. Ha. Og du er en inget dumme ældsninger. Nej, jeg kan ikke sådan noget. Jeg slår godt fedt, du må have noget igen. What the heck? Internet, YouTube, Big Uyarik. Du ser med Sarah. Kina. Water. Hæk. Nej. Trafik er kanine, sød. Jesus, så. Ja, hvor siger det, at du har nu kan oppe. I den kan ikke du ikke masse. Nej, ikke dinges. Hvor masse det kan jeg ikke. Unge sin jeg tager væk der mamme. Men i så bliver jeg nede på en slukkerfølge. Islukkade nokpa. Islam kani inivi. Tak kita kasih nang dalam bang. Kau nungit, kau nungit. Oh, ay. Yes. Kiki, kiki. Ya, ya. Omne kiki. Ya. Ding. So, hey. I'm here. Patronen ringer derude. Nå, patronen er med sammen. Det
ngisit chini cakap kamu Nip nipim tu sahi okasut ingatlan. Ya ya. Sila muka pun esok tu sian ingatlan. Harunung iyo pifa. Ya ya. Skuang padukan. Ya. Siap kamu ni mesak. Okasut metu kadi. Ayinger ayinger. Baik sih naik ke ayungel. I'm here. Yeah. Papa will come in. He's up. Whoa, Yeah, yeah, you to found shall. the set Yeah, to shall work. Qurani po. Question fits on the copy. Mash. Soup. Do we have no? Seksi vetän teki sakassin näin. Seksi teki sakassin näin. Defended. Yeah. Ska vi ikke mod dem? Ja, jeg kjøp på, jeg kjøp på. Akkur sin omme i på. For, nej, ukuna, ukuna. Ja, med det på, med det på. Kigger du bare opbande den. Ahlan iyan ang kigamman o katsing suminosing. Right, no here. Ud. Tag tasken. Tag tasken. Nå, ayun, ja. Så er det ting over. Er du klar? Ja. Jeg kan høre noget. Nu er du så over. Det kan sådan en lange dig. Han er ikke. Han er et lang, lang væk. Ja. Måske herop. Ja. Og jeg skulle da nip. Hvor nok er nipo? Så det må han nok kan tage. Viste rap det. Nøy. Nej, nej, et uenne. Uenne. Ja, jeg kan oppe, jeg kan oppe. Amai pun. Sumi Quran ni, bima kadu ni. Nah nak kan? Backpack. Ui, nah nak sama. Ya cuan. Haru vest atau hjelm? Nai. Aina. Døren åben ned under. Kan du se det? Ja, Amarok. Unger. Akken, akken, han kommer dernede. Ut, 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 ut. Amut. Hunde. Han kommer ud. Han kommer ud. Jep, jep, jeg kan bruge, jeg kan bruge. Jeg er bare du åben, jeg er bare du åben. Gak, kimao, kimao. Han er bagved os. Sumi, sumi. Han er bagved. Her, 275 et eller andet sted. Han smakker her. Ja. Hvor er Islo? Islo er du ikke om? Dine ringer. Han er lige udenfor. Oh shit! Ui, subitona! Så er du, i som nærsag, i som nærsag, i som nærsag, i som nærsag, der er bæk, der er bæk, fuck off! Fuck off! Du må da på, ja! I som punge sløderen, i som punge sløderen. Og nip bæk. Ja, bæk. For god dag, jeg sli. Ja. Ej, du må da, unge! Ja, brugen. Kan det blive, nå. Tid.
team i Mars League. Der er Nå, to team. ja. Vi prøver igen. Det er der, jeg mangler at trykke. Ready. Third person. Ready, ready, ready. Sådan du. Så kom ned i landet, sagde ja, jeg har bruset mig. Jeg tror sådan af. Starter om 1 minut. Nå, med det. Det er sådan i. Hvad der? Og så er der fem med, bro. Så mig gør. Lad os spille den ordentligt. Nå, jeg kan. Hey, you got a nice kitty. Oh, thank you. You got a nice kitty. Thank you. Hey. But yeah. Should we be? Let's beat him for the car parts. No, I can't. Who are you touching? Motherfucker. Kurva. You are kurva. What guy are you? Kurva. Sun on top of the doctor. Shut up. Så kan det misse en off chip. Ja, det kan være ping. Ima surunera nu kagvi. Musi. Ja. Da puran itso nera nu kappa. Pisi ne sut. Ja, kan ne sut. 3 2 1 nu. Pisi po. Orange der du med. Double V dolu. Sukkene redoppa. Ja, jeg kan ikke sikre, at hun ikke engang sit syvslag ryge ned i ondt. Kæmpe sesamspillere. Er du gerne så unge? Ja, det er sit ind, du er nok op på. Det er ret, du går ud mod. Det er ikke godt. Gør i noget. Jeg er jo ikke ned på mig selv. Ja, Marcel, i dag er det gil, som til Emilie Dessinger i New 16 Dessinger. God. Nu er ikke som kan ind op på, om I så lærer til dig på. Shit. Han er land, ja, landet optaget. Ja, ja. Så har han våben, mand. Kraftedende, mand. Og der er også en her, mand. Wow, der er nogen, der skyder mig. Gør jeg slet ikke, men det er så døde. Ja, det siger nok yes. Sådan noget. Nå, jeg er slet ikke med. Jeg er slet ikke med. Hvad er det? Ej, sjokken! Dog ui. Ja. Er det ikke sådan noget, man kan lade? Nej, jeg er ikke. UMP den der river, suk den der river. Ja. Åh, masse karal. Bi dog. Hæ? Bi, ligesom bil. Ja, bursts. Og dog ikke kigge. Full auto. Yes. Der er modstokker, når du der. Ja. Der er ingen til mig, jeg slår nok på. Til højre. Du skal mod højre. Meget højre. Mod syd. Du skal mod syd. Syd. Så mod minas generalistung er du i Makaron?
Hvordan så på en ting siden jeg var kajet til? Ja. Men jeg trist i ut, der var det oppe, ja, til høyre. Ja. Til høyre. Syd. Ut til grine sjung der, ikke? Ja. Der går sjung hvis jeg den gjerne, ja. Ja. Hva så er det, ja. Hva så er det, ja. Hva så er det, ja. Hva så Nej, der er rigtig mange, der er en loot. Anna, vesti. Ned under. Ja. Til venstre. Den sorte. Nej. Så... Amma, yes. Rum uden. Øj, jeg spørger sådan en lukker. Jeg har lige været derinde. First kit, yes. Rost ned i hjørnet. Prøv lige at gå derinde. Unge. Ja. Og så op på trappen. Til venstre. Yes. Ovenpå, han er ovenpå. Til venstre. Med Jotter Ferien. Ja. Kan du køre på ham? Jo, du sagde sådan noget. Med Jotter Ferien og kom lidt af et ord. Nej. Nej, jeg kunne. Det kan sige, så var det. Du sagde sin nøgge, eller ikke du sagde sin nøgge? Hun er ingen over. Oh shit! Ja, du bakker, gøs! Ja, på! Thomas! Er du ikke på? Hvor fanden er du hen? Let's be. Hello, man. Tell me more. Ni hao. Hello. Isn't that in
new mas tekis ara mak am kap kike wa illu qanin narpaan onnigutiinarpu ah so koya med ei tekisinnaasak siulle qanigisak imaateqqarpak so fem lang ve 1 2 inget akutan ya illu nassarsinnaagu onneqqaraaginnak aallaasinugun pissarsarusunnum No, solo ahí. Amayuk Atlas. Kit, 100% healing. Amayuk. Okay. First aid, yes. Shotgun, Iron. Am over the phone. Ah. Drop. Oh, that's it. Yeah. So. But we try to heal. Wir in den Ring. Ja, ja. Jell. Mini Fjorten. Luxus. Ik heb een massaal. Ring is een prop. Dat is niet ook. Het is op de zijde die men ingedaan. Prop? Nee. Sumi. Amani. Yeah. And it's a bit Facebook. Ah, and Marlipo. Yeah, take your apa. Apa nipo. I'm so tiny to take your apa. Up, upping up. Sen inni. Kaa. Noi. Ja, teki vaan. Heppu. Wow. Susoo, no? Kuvira. Kaista on maria taarous käämin ningääne. Kuningaana varoopin makaroone. Sok. Tunga ano kaf? Tirar o pungam. Yeah. Rietu. Og et tæk 5.000 til mod at kunne. Kække. Sådan en pipi, ja. Sådan. Ja. Det gik et dår på. Kassio hårhus. Så svarer jeg om
Ya Jesús. Dame bien las pidieras. ¿Quién? Y tú, de No. nuevo ni. De ti más, ¿no? Cocktail. Este me echará nada de agua porque se quede. Shut up. Seguro que soy bien Si alcohólico. son cocaína, Salga ya. sí. Ay, vos a par, ¿no? Ay, si un niño, ¿no? Será que papu. Man, pita en razón. Déjame, ya, te quedo. Ma, un pita en razón. Amutok ka na ko. Los Leones. Amopi na. Kasi amopi ani nga sao. Counter Strike am spiller tapi. Ja, kisi akang ang nisan. Nu Global. tar nu en naka. Ja, den allan bisi sem á búinni í dag aðeins og hlýs annars. Grunntu strike up það hægna hefði. Du nóg hann neybú. Jés, það hægt ekki sinni á. Úmp. Kaha ikku eh. Nu var em tekiku. Missä ei ole tullut. Kaa uuden inne kassu. Täken. Ja. Ja ehkä pu. Ilmi missä on tarvopu. Tullut nipun. Printed booty. Mint slotta ja sit kuvaa siinä edetään. Tätä pidit. Tänne se siin. Minä sain aika tiiä. Tuo on ihan se top. Tekisin näin suunnassa. Joo. Skal Wow. Vierkant. Discutáis. Oh, for nå, men så er hun skadet i bare øje, bare sådan her. Jeg er klogt. Jep, men det er bare... Det er fandme tæt på, det her. Ja, du sagde jo. 80. Hvor er det, at sådan noget, hvis jeg bare tæller det? Ja, ja. Ja. Pinga i din jakka er det sikkert til vi har tåndet kia til dig, det så er slagt af. Wow, lag. Ja.
Canoco, ¿qué te gata, no? Toric. ¿Chiquio? Chep. Epitoric. ¿Suena? Chep. Chep. Ah, ay, ay, ay. Chech. Ka. Tengo tu tao. Tao musi y machi toric. Ah, ay, ay, ay. Iro chepa. Tapi toh ketarik out sungguh sore sih. Ya itu asyik. Am ain pingit so apa? Apa ni kini aku? Cep holographic to the oomp, to the oomp and to the back. Vist skulle han i på. Vist skulle han også ud. Og en taske. Lige vil to taske. Ja. Du sagde vi. Ja. Det er lige om her. Så rykker vi. Yep. Siger det, at den ikke er så godt som den anden. Nu er det kav. Vi kan gå der ned på det. Ja. Om uden nu. Ekstra. Pakke. Und Zigarier ikke. Man kan sige nå. Hun er TV. Ja, TV var. Altså B. Der kan der være. Så B må karakterere her ved. Der er jo magasin ikke lo. Ja, ikke. Der er du inde så. Ja, så er der. Man er i trættere små. Mod cykel, Anna. Det kommer nu. Nej. Jeg slukker. Nej, det kan sådan en oppe. Finger, så jeg er kapper. Nej. Vi skal videre til næste ring. Yeah. Oh, god. God. Sådan kakker dat. Det er det gjort. Jeg kan gå ind i vi. Ja, det gjort. Nord. Det gjort, det gjort. Sungguh lagi. Oh, sungguh mimpi pusing lagi suatu. Ya, ya, ya. Kata teman kita. Sekaput. Kemau me, kemau me. Kini nama. Oh, sungguh mimpi ni, ni apa pun gua. Tunggu apa itu? Ya. Nå, det stander jo, når jeg tager en kakker, så er jeg. Kan du se, når min hjerne er nisse på? Okay.
약간 나한테 계신 나오. 앵이랬지. 벌써 오늘 가끔. 예. 벌써. 시하고. 앵이랬지. 야, 잠시만. 언니 기시나야 수 이날 삭비기 얼마? 동안 이겼었어. 너 바로 또 맞추렸다고. 지나시고 여긴 나. 자, 또 고스마시대로 와봐. 스키츠 카프트입니다. 소름 소름. 되게 인기라서. 잠시만. 나믹 빠깅이랑. 워마슬리고. 아빠톤 리킴. 야 잉글. 지금이라 부 잉글. 자, 아베케시에 토코시마스가로 왔고. 또 눈물 가까미부 망하니 뜨기신 낭이랙 아니 아껴간 니부 일수도 누워니 풀아웃 동료스 트라이 동안 우카나리 이니 오빠라 카라 카라 Thank you.
hazle tapa y un pum, ¿eh? Hazle tapa y te quise vi. ¿Eh? Hazle tapa, ¿no? Ya. Hazle tapa y un pum que... Aquí su curu. Gek zijn, ja, die maat zo. Naar de kader omhoog, naar de dosso. Toen zou je. Dag trouwens. Je. Toen zou je. Ja. Ja, naar de kader omhoog. Nou, één graag. Ja. Doe we naar de wakker gaan zien. Ja, en die sekkers zijn er op boom. Isossa Maria taisa käy. Ja mä et siis suu. Purittungaan isossa muu. Ja tässä isossa mä käy. Ässä suu. Jos. Tuossa suu. Ja etäkö ne?